Velkommen til endnu en ny episode af Det kommer an på, din fitness podcast, hvor jeg nogle gange sidder selv, og andre gange, som i dag, inviterer gæster ind og svarer på diverse træningsspørgsmål. I dag har vi en ny gæst med for første gang. Jeg har det sådan med gæster. Jeg har ikke noget imod at invitere mænd flere gange, hvis der er en god samtale. Og sidst jeg havde Jonas Germann inde, der nåede vi to spørgsmål ud af, jeg ved ikke hvor mange, så der skal altid nok være spørgsmål til flere. Men ugens gæst er Christoffer Bangsgaard. Tak. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Selv tak. Nu inviterede jeg mig godt nok mig selv, men... Og ved du hvad, det er mere end perfekt. Ja. Vi sidder herude i Norse Performance i København, Nordhavn, hvor at jeg til daglig hører til i form af personlig træning og også noget online coaching. Hvad hedder det? Og du har lige været herinde og optaget endnu en podcast med... Men naturligt lidt. Ja. Og Shameless blog, ikke? Ja, ja. Og helt fair. Jeg kunne forstå det. I optaget to podcast i dag. Yes. Så nu har I lavet... Tre. Tre i alt. Yes, der kommer tre podcast i løbet af marts og starten af april, så vidt jeg kunne forstå. Stærkt. For dem, der ikke lige ved, hvad naturligt atlet er, Oliver Kjeldgaard, som har været gæst her på showet, det er hans tøjbrand og det, som Christoffer sidder i. Så gå ind og lyt til dem, hvis I nyder dagens samtale. Christoffer, fortæl lidt omkring, hvem fanden er du? Til dem, der ikke ved det. Jamen, hvem fanden er jeg? Christoffer Bangsgaard, så er jeg fra Odense. Odense? Fra Fynsland, som er en af de få. Er 23 år gammel, og så bruger jeg jo en del tid som på at styrketræne og nørde det. Og så er jeg jo coachet af din gode ven og min træner, Daniel, som I nok kender. Gorillaen, Vanilla Gorilla. Præcis, Daniel Risgaard. Ja, og har været hos ham i... Jamen snart 4 år, og det er jo også, vi har jo kendt hinanden lige lang tid, som jeg har været coachet ham. Jeg husker første gang, jeg ser Christoffer, er nede i Randers fitnessstudiet. I Gun City. I Gun City, som det hed. Det var sådan det var egentlig et kommercielt center, basically. Men de havde en kælder, hvor det lignede seriøst sådan en fucking garage, hvor man bare har smidt alt muligt gammel lorteudstyr ned, og så var der sindssygt godt lys. Ja, det er det mest anaboliske lys, jeg har poseret i nogensinde. Det var virkelig godt. Ja. Og der husker jeg, at det er sådan en teamsamling, Daniel har, hvor jeg er med, og da jeg også har været atlet under Daniel. Og der er en masse nye ansigter, og Christoffers er et af de nye. Og jeg husker meget tydeligt, at da du smider tøjet, det lyder rigtig frækt det her, men der var sådan... Okay. Han træner faktisk ham der. He's different. Ja. Der er bare, benene har jo altid været en kæmpe strong point på dig. Og overkroppen er virkelig også kommet godt efter nu, her for pokker. Jeg plejer at sige, nu ligner jeg en bodybuilder. Før lignede jeg bare en cykelrytter. Ja. Sådan en banerytter. Ja, fuldstændig. Dengang var det bare sådan... Og det er sjovt, det er det naturlige bodybuilding, som jo er det, du dyrker. Mm. Det er jo det kan. Det der med... Når folk smider tøjet, så er der bare en fucking wow-effekt nogle gange, ikke? Jo, fordi man kan ret nemt, altså jeg kan i hvert fald ret nemt skjule, hvis jeg har lidt løst tøj på, at jeg træner sådan synderligt meget, så ser jeg meget sådan, ikke ret meget forbi gennemsnittet. Hvor jeg kommer meget til live, når jeg ikke har noget tøj på, som det er så frækt, som det kan lyde. Præcis. Og naturlig bodybuilding, det er jo det, du dyrker rigtig meget, og også virkelig dygtig til det. Ja, kan man sige, det er jo nok det, jeg er kendt for på sociale medier. Det er også det er også en rigtig, rigtig stor del af mig og det, jeg laver og min personlighed. Og har også nogle store målsætninger og har så heldigvis allieret mig med den rigtige coach fra start af. Bestemt. Der gør, at jeg har de rigtige rammer og de rigtige forudsætninger for at kunne dyrke det. Præcis. I den grad, jeg gør. Jo. Så nu har I kørt snart 4 år, siger du? Ja, jeg startede mit forløb med ham vi startede officielt september 2018. Okay. Og vi var til teamsamling sammen, hvor vi mødtes i august 2018. Så det nærmer sig 4 år snart. Okay, ja. Gotcha. Cool. Ja. Og hvad sådan, du har stillet op, hvor mange gange? Jeg har jo kun stillet op på scenen én gang, og jeg valgte jo at være så i baggrundsklædens lys dum og ville preppe i 2020, altså i midten af coronaen. I håb om, at... Ja, i håb om, at restriktionerne ville nå at lempes til
efteråret, hvor jeg så skulle have stillet til DFNA i sin tid, som først blev aflyst. Som for dem, der lytter med og ikke ved, hvad det er, DFNA er det danske naturlige bodybuilding show, ja. Som Dan Riisgaard forresten hoster i år. Ja, ja, så det, han hostede jo så ikke på det tidspunkt, kan man sige, så det var ude af hans hænder, at det blev aflyst. Og fik jeg så egentlig givet et green card, eller fik, hvad skal man sige, tildelt kvalifikation til at kunne stille til internationale shows i England, og skulle have været afsted i, hvornår var det, midt oktober. Og så 3,5 uger ude, kom der jo så nye restriktioner, der gjorde, at vi skulle have været indlogeret på et hotel i isolation, uden mulighed for at handle ind, uden mulighed for at kunne træne. Altså, du måtte bare være på hotelværelse altså 2 uger, før konkurrencen. Og så sådan, hvad skal man sige, for uden det, at jeg ikke lige kunne sætte 2 uger af, når jeg gik på studie og sådan noget, til at være i England, så gav det slet ikke mening for at have arbejdet så hårdt for at være indlogeret i 2 uger, smide så meget muskelmasse og så stille på en scene og ikke vise det, man havde arbejdet for. Fordi for jer, der ikke ved så meget om det med at stille op til bodybuilding-konkurrencer, så de sidste 2 uger, hvis du ikke får lov til at spise, som du skal, og træne, som du skal, jamen, så falder det hele lidt til jorden. Du risikerer at miste en del muskelmasse, og så bare måden, du ser ud på, bliver helt fucked. Ja, altså, da du ikke kan træne og spise ordentligt, ikke? Det er jo det punkt, hvor at hvis du ikke får det rigtige bare væskeindtag, eller dit saltindtag er anderledes, end det plejer. Altså, det kan ændre dit look drastisk. Ja. Så tænk på at så hvad kan man sige, fjerne noget af det mest fundamentale som træning, og bare ganske almindelig bevægelse. Kost og bevægelse, ikke? Ja. Så det var no-go. Ja, så det var lige, jeg tror, det var 26 eller 27 uger også konkurrencediæt og træning i lockdown og alt det der, der lige blev smidt ud af vinduet med, kan man sige. Og det, man kan hurtigt have en følelse af, at det var spildt arbejde, men som jeg altid plejer at sige, at det er vigtigt, at man tager noget af alt det læring med fra sådan en lang proces og lærer fra det til næste gang. Og det har jeg helt sikkert gjort, som jeg gør god brug af nu her i min konkurrencediæt nu. Hvor jeg i går var jeg... Nej, i dag er jeg 10 uger ude. Officielt 10 uger. For DFNA? DFNA. Midt maj. Så hvis I vil have en forsmag på, hvad naturlig bodybuilding er for en størrelse, så er der stadig ikke billetter. Ind og købe billetter. Der er et kæmpe link ned i beskrivelsen til at købe billetter til DFNA og støtte op om Dan Riisgaards show. Og generelt støtte op omkring naturlig bodybuilding. Ja. Lige præcis. Så har du har dit andet show her i 2022. Men der er også lige sådan så et ekstra show ind. Ja. Er det korrekt? Jo, jeg har lige en lille tur til Walsrute i Tyskland. Her som ligger før? Ja, det ligger om... I går var det 3 uger ude. Det er et lørdagsshow, så jeg har lige 3 uger der til at blive... Ikke helt klar, men i hvert fald blive tilnærmelsesvis klar. Og det der er, som Morten nævner med, at når du er tæt på konkurrencen, så er det små faktorer, der gør en stor forskel. Så giver det altså ligesom en mulighed for at teste nogle af tingene af, og ligesom se, hvordan min krop reagerer på de ting, vi gerne vil prøve af i forhold til at få mit bedste look på scenen. Fordi at det, der er lidt atypisk med bodybuilding, det er, at det er meget et øjebliksbillede, og der er rigtig meget, du skal have styr på for at få det bedste look. Og det kan nogle gange, både som atlet, men også som coach, være rart at teste af til et prøveshow, hvis man nu kan kalde det, ikke? Så det er sådan lidt form for ikke opvarmningsshow, men ligesom lige for, som du også sagde, inden vi gik i gang her, det her med, nu er det jo tid siden, du har stået på scenen. Det er det. Kommer lige op og få en følelse af, hvordan var det egentlig at stå op, hvordan er det at slå poseringerne på scenen og så videre. Man får ligesom banket den der rust af, og så er det jo ligesom meget, jeg synes, det er jo det, der er det fede. Det er jo det, vi træner for, kan man sige. Så sådan, det er jo også at få den oplevelse, den nu er, ikke? Jeg synes, og det ser man også i ikke-naturlig bodybuilding, altså Mr. Olympia, og de helt, helt store gutter, som ingen hemmelighed er totalt krudtet op til ørerne. En prep for dem er jo også lang, så man har i mange år set det her med, at når der ligger flere konkurrencer i streg, jamen, så giver det mening at tage de her konkurrencer, også selvom du ikke er i bedst form til alle, simpelthen fordi, at nu har det været så lang en proces, så du kan lige så godt få det hele ud af det, hvis der alligevel ligger flere shows. Ja.
Og så kan man jo sige, okay, hvis for dig er det jo DFNA, der er sådan the main show, det er det her, du gerne vil klare dig rigtig godt, jamen så er det jo den, man leder op til, og så er de andre, der er det ikke lige så vigtigt, nej, formoder jeg, nej, hvordan det, placeringen er, hvordan du ser ud, og så videre. Det er DFNA, der skal spille 100%. Ja, altså, sige, altså mit look er vigtigt i den forstand, at hvordan vores, altså man siger, processen op til, altså hvordan vi håndterer det, man kalder peak week, som er lidt sådan et glorificeret ord med, at peak week har et eller andet magisk, og det kan det ikke. Det kan give dig 5-10%, men ligesom prøve af at se, hvordan vores look bliver, hvis vi nailer det, eller hvis vi ikke nailer det. Ja. Og så ligesom bare få noget, altså få lov til at være på scenen, hvor der ikke er nogen forventninger, mest af alt fra mig selv. Altså jeg har ikke nogen forventninger til, hvordan jeg præsterer nu her, fordi jeg ved, jeg kommer ikke til at være 100% i form og klar til det, og det er heller ikke meningen. Og det tror jeg egentlig for mig gør det til en lidt mere afslappet proces, og det tror jeg kan gavne mig til DFNA, hvor jeg gerne vil være på mit bedste. Ja. Nu nævnte du selv det her med, du nævner også nu, at du har høje forventninger. Hvad er drømmen? Altså i første omgang er drømmen at vinde et pro-card, så jeg kan, hvad skal man sige, kan stille op som professionel. Og professionel er sådan, skal man tage lidt med et gramsal, fordi at være pro i naturlig bodybuilding betyder bare, at du går fra første division til Superligaen. Ja. Det er bare højere kvalitet atleter, men i første omgang er det målet. Og så er det lidt, altså det er svært at sige, men jeg har jo en drøm om at blive blandt de absolut bedste proer, ja, i verden. Men det er selvfølgelig langsigt, og nu er jeg kun 23, så sådan, som bodybuilder peaker du først, når du er midt 30, så der er lige et årti eller mere at gå på, ikke? Men i første omgang er det at blive pro og være og nå dertil. Klart. Så er det jo ikke nogen hemmelighed, at du arbejder virkelig, virkelig hårdt for at se ud, som du gør. Det kan jeg jo nok ikke løbe fra, nej. Præcis. Men der er også noget genetik. Det er der helt sikkert. Og hvis vi tager sådan en som Jared Feather, der lidt følte, han opnåede sit genetiske potentiale, og så hoppede på, ja, på juicen. Mm. Hvorfor vælger du at holde det naturligt? Det tror jeg, der er unge i hvert fald, der måske kigger og tænker, shit mand, ham der vil de måske gerne se ud som, forståeligt nok. Mm. Men sådan folk, der er fan af bodybuilding, vil nok også tænke, ham der, han har sat med meget potentiale. Jeg tror egentlig, der er flere facetter til. Jeg tror hovedsageligt, at det er fordi, jeg ikke har et behov. Altså, jeg har ikke den trang til at være så stor. Det siger mig faktisk ikke. Altså, jeg har ikke nogen interesse i at blive så stor. Mm. Det tror jeg sådan. Og jeg har ikke lyst til at bære rundt på så meget vægt og muskelmasse, fordi hvis man hører nogen af dem, der er på krudt, og som er betydeligt større og tungere, altså, det er ikke nogen wellness at være så tung. Altså, det er vildt hårdt for kroppen. Ja. Det tror jeg sådan set faktisk, at det, der gør, at jeg ikke engang overvejer, det er, fordi jeg ikke har en behov for at blive så stor. Men så er det jo umuligt at benægte, hvor mange negative konsekvenser, der er for helbredet at være på krudt. Ja. Det kan selvfølgelig gøres, hvad skal man sige, mere hensigtsmæssigt, og det har jeg al respekt for, hvis man gør, men det er bare svært at benægte, hvor mange negative konsekvenser det kan have. Altså, nu er der jo lige død en til bodybuilder, som de falder som fluer. Fuldstændig. Ja. Og det er skræmmende at se, men jeg kan sige, hvis man skal vende det til noget positivt, så kan det jo i hvert fald på en eller anden måde promovere til yngre, at der er en anden vej, der stadigvæk kan være imponerende, og det er jo derfor, jeg lægger stor ære i at kunne være, som sige, hvis man kalder det fanebærer, eller i hvert fald promovere naturlig bodybuilding, også præcis, kan noget. En god ambassadør for sporten, ikke? Ja, lige præcis, og det lægger jeg rigtig stor ære i at forsøge at gøre. Det er super, super fedt. Man kan sige, du er stadigvæk en stor fyr. Altså sådan, det er jo, hvis man har et eller andet form for, og det er jo typisk selvværd og selvtillid, der ligesom er helt i bunden, når man har et behov for at være en vis størrelse, for at føle, man er god nok. Ja. Men langt hen ad vejen er naturlig bodybuilding jo faktisk relativt en sund sport. Det er klart, at når vi går på preppen og så videre, og virkelig presser kroppen, ja, hey, det er ikke sundt. Nej. Men der er lange off-seasons, og i de off-seasons er det ganske, nu siger jeg almindeligt, men forstå mig ret, ja, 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 det er jo bare styrketræning uden, ja, nogen andre giftige faktorer, ja. Ja, kemikalier, ja, og så er det masser af god mad, ikke? Jo, jo. Så sådan hele off-season aspektet fylder jo en del mere i løbet af årene, man dyrker det, ja, kontra konkurrencepreppsene. Ja.
og i starten er konkurrencepreppet jo heller ikke, hvad hedder det, er det jo ikke skadeligt på nogen måde. Der tror jeg faktisk næsten, hvis man er blevet meget tung, så tror jeg faktisk næsten, det kan være sundere. Altså præcis. Jeg føler mig mere sådan sund fysisk nu, hvor jeg vejer lige omkring sådan noget 86-85, et eller andet. Ja. Hvad var det off-season? Det tungeste jeg var 94,5, lige knap 95. Ja. Og for dem, der ikke ved det, så er 1,78 høj. Så det synes jeg var, det synes jeg var mange kilo at bære rundt på, og det var jeg bestemt ikke bekvem med, og jeg blev nået til det punkt, hvor jeg faktisk blev forpustet. Nemmere end jeg lige havde håbet. Ikke lige så tung som Daniel, der ikke går med trapper, vel, men altså det tror jeg også bare, det har jeg i hvert fald ikke været bange for at være ærlig omkring, at der er også nogle negative sider ved naturlig bodybuilding. De er bare ikke så fatale, som det er, når du bruger krudt også. Der vil, uanset hvad fanden vi laver, vil der jo altid være fordele og ulemper. Men når man kigger på, på selve bodybuilding, så er naturlig bodybuilding ikke bare lidt sundere, men meget sundere. Men meget, meget, meget sundere. Ja. Og jeg synes ofte kun, at det er, når vi når ud i ekstremerne, ud af ekstremen af off-season, og i ekstremen af, contest preppen, at det er her, det begynder at blive usundt. Men sådan er det jo med langt det meste. Altså, sådan, så langt du, snart du rammer ekstremerne, som er jo det, vi som mennesker har opmærksomhed til, så vil der bare være nogle negative konsekvenser, man skal ligesom, nødt til at acceptere. Præcis. Ligesom alle andre sportsgrene. Ja. Altså fodbold, svømning, you name it. Ja. Eliteplan er aldrig 100% sundt. Nej, lige præcis. Cool, mate. Jeg tænker, at vi skal besvare lidt spørgsmål fra lytterne derude. Det synes jeg, det er som en god idé. Fedt. En ting, som ofte bliver, der bliver undret over, der bliver spurgt omkring, er det her omkring weak point training. Mm. Der er rigtig mange derude i en tidlig, ikke tidlig alder, men tidlig punkt i deres træningskarriere, tænker over, at de har weak points, deres brystlækker, deres arme er små, eller whatever. Og det er jo en legit ting, det her weak point training i bodybuilding. Det er det helt sikkert. Men hvornår synes du, man skal gå op i at lave weak point training? Og med weak point training tænker jeg bare, at man lægger mere fokus på brystet, fordi det måske er småt. Ja. Altså, hvornår når man det punkt, synes du? Altså, jeg tror, mange bilder sig ind, at de når det punkt, før de egentlig er. Mm. Og som jeg plejer, jeg kan egentlig godt lide at quote Daniel her, det der med, at man skal passe på, at man ikke går hen over 100 kroner for at samle en 50 øre op. Mm-hmm. Så man skal ligesom være god til at have the broad strokes først. Men jeg tror næsten, jeg vil sige, at jeg startede for tidligt med det, men det var også fordi, jeg startede min konkurrencediæt som 19-årig, tror jeg var. Ja. I virkeligheden 19-20 år. Og der var det ret tydeligt, men det var også fordi min weak points var så tydelige, kan man sige, på mit eget vedkommende, at min ben har altid været et strong point, så det gav mening. Men der var jo langt hen ad vejen, har jeg også trænet over en stadigvæk relativt jævnt, både overkrop og underkrop, så jeg er ikke engang sikker på, at jeg nåede dertil, hvor at jeg sådan virkelig skal prioritere mit strong points. Weak points, selvfølgelig, ja. Altså sådan, du har no clue, før du har været i gamet i, altså, nu har jeg styrketrænet, siden jeg var 15, så det er jo 8 år. Ja. Og jeg er ikke engang sikker på, at jeg er nået dertil endnu. Nej, og jeg tror, for dig, jeg kan virkelig godt følge den der med, for dig var det meget tydeligt, at benene var dominante, og så har vi i går så en hel overkroppen, der ser relativt ens ud, hvor der ikke er noget, der nødvendigvis stikker meget ud i forhold til det andet. Men sådan noget om armene er små i forhold til det andet, og brystet er småt i forhold til andet. Nogle gange skal man netop bare have mere tid. Ja. Og ofte, det der er i går så et weak point, er nogle gange også bare enten det, man ikke er særlig god til at træne. Altså, det falder ikke en så naturligt at træne bryst måske. Man har ikke lige knækket koden teknisk til, hvordan man laver de fleste øvelser til den muskelgruppe. Eller man har måske også bare prioriteret forkert i starten af sin træning. Yeah. Nu er det mere normalt, man træner meget bryst til at starte med, og negligeret ryggen, eller benene en smule. Så bare det, at du begynder at rent faktisk træne, det er en start. Er en start, ja. Og så behøver du ikke at tænke for meget over, jamen, hvor meget og hvor lidt skal de have, og hvilke øvelser vil være gode, og bla bla bla. Helt basic. Gå tilbage til,
hvad ville jeg gøre, hvis jeg bare skulle starte med at træne? Yeah. Jeg ville nok bare lave nogle squats og nogle dødløfter, nogle leg extensions, leg curls, whatever. Yeah. Meget simpel træning, og så starte der. Men altså, det kommer selvfølgelig an på, både hvad ens målsætning er, og man, altså, og hvor tæt ens målsætning er. Altså, hvis man har en konkurrence, som for mit vedpunkt, da jeg startede ved dagen, var lige knap et år, eller et halvt år, eller sådan noget, ude i fremtiden, så giver det måske mening at optimere lidt mere på, hvad der halter, og hvad der ikke halter, men jeg tror, langt hen ad vejen giver det bedre mening bare at fokusere på maksimal hypotrofi alle steder. Især hvis man er ung, fordi det er der, hvor du har de bedste forudsætninger for bare at bygge muskel. Så lad det være målet, og så gud være med, om du lige har et weak point i starten af din karriere. For det første, så tror jeg, det udligner sig sådan rimelig naturligt. Så i stedet for at begynde at kigge på, hvor meget volumen du laver, og hvilke øvelser du laver, så vil jeg bruge mere tid på at bare fokusere på, at kvaliteten af det, man laver i forvejen, altså have brug tid på det, frem for, hvorfor nogle øvelser, og skal jeg lave min pull-down sådan her, eller med det her greb, altså sådan, i stedet for de der detaljer, så bare have styr på, om det, du laver i forvejen, er, som det skal være. Og så bare tænke maksimal hypotrofi i det første, altså 10 år, kunne du sagtens bare gå efter at vokse det hele jævnligt, og så kan man derfra begynde at se, okay, hvad halter lidt efter? Præcis. Jeg tror, mange undervurderer tiden, det tager at bygge muskelmasse. Og ja, vi har alle, stort set alle sammen nogle muskelgrupper, der bare responderer bare en lille bitte smule bedre end andre. Ja. Men lad os sige, det er ryggen kontra brystet. Det betyder ikke, at dit bryst responderer dårligt, og at du behøver at negligere andet for at lægge mere på brystet, som du selv siger. Lad være med at tænke over, hvor meget volumer, og lad være med at differentiere for meget imellem det. Mm. Prøv at tænke over at maksimere muskelhypertrofi. Hypertrofi betyder, at musklen vokser. Prioriterer det over hele kroppen. Ja. Og som du selv siger, når der er gået nogle år med virkelig seriøs styrketræning, så kan du måske begynde at gå mere op i det. For det er virkelig et emne, som jeg tror mange tidlige i deres karriere går lidt for meget op i. Ja, og jeg oplever det jo også. Altså nu deler jeg rigtig meget min træning, så jeg oplever også, at jeg får flere og flere spørgsmål med nogle af de måske lidt mere avancerede øvelser, jeg laver. Klart. Og sådan, og ser folk, der alt for tidligt i deres karriere, begynder at tænke, at de skal nørde de der små detaljer. Og det er bare en farlig balancegang, fordi at så glemmer man nogle gange bare the basic og lærer at kunne bevæge sig som altså bevæge sig med en simpel med en stang i hænderne og sådan noget. Det tror jeg også bare man hurtigt kan glemme, fordi det hele skal være så optimalt. Præcis. For tidligt, og så taber man bare noget. Det kan være det er ikke fordi at de der, hvad kan man sige, lad os bare kalde dem i gåseøjne optimale øvelser, som er sådan lidt flueknæpperi. Ja. Det er jo ikke fordi at man ikke får noget ud at lave dem i tidlig i sin karriere, men man skal lade være med at lægge for meget lid til dem. Ja. Og tro at grunden til, at man ikke vokser, er fordi man ikke har den rigtige sammensætning af gåsøjen optimale øvelser, for det er ikke rigtigt. Nej. Ganske almindelig squat, bænk, dødløft, kind of løft, get you a long way. Det er sgu mere de helt generelle principper, som progressive overload og hvad hedder det, det her med at den tekniske udførsel, og så bare blive ved lang tid nok. Ja, præcis. Altså sådan, og få den rette kost til at bygge muskelmasse. Ja, det er jo det, altså det, og det er jo det, der er de store klodser, man skal have styr på, før man kan begynde at... Og selvfølgelig får man noget værdi, og synes, det er fedt at nørde de der små øvelser, lave nogle af de der lidt mere optimale eller biased øvelser, eller hvad man skal kalde dem. Ja. Så synes jeg, at man skal gøre det, men det skal bare ikke være på bekostning af altså de helt simple basisøvelser. Altså, vi snakkede, altså nu har jeg lige snakket med Oliver og Anderson i den anden podcast om, at altså, jeg har jo øvelser, jeg har lavet konsekvent hver uge i 3-4 år i streg, og det kommer nok ikke til at ændre sig. Fordi uanset om min mål er meget sådan fokuseret på bodybuilding, og weak points giver mening måske at prioritere, så har vi stadigvæk the basic styr på dem og progressere dem over tid, fordi at jeg er stadigvæk så tidlig i min karriere, at det ikke giver mening at fokusere så meget på detaljerne måske. Ja. Og til folk, der lytter med derude, læg mærke til, hvor mange gange Christoffer nu har sagt, at han er tidlig i sin karriere efter at have trænet i 8 år. Okay? Og træner meget seriøst. Nu ved jeg ikke, om det er alle 8 år, du har trænet meget seriøst. Men i hvert fald har du trænet meget, meget seriøst langt over halvdelen.
Ja, det har jeg. Jeg tror, jeg plejer, når folk spørger, hvor længe jeg har trænet seriøst, og det er i hvert fald noget af det, jeg bliver spurgt tit om på sociale medier. Det er sådan noget, hvor mange år har du trænet seriøst? Og jeg plejer at sige lige omkring, for da jeg fyldte 18, og det var så altså tilbage i 2017. Ja. Så de der 5-6 år har jeg trænet sådan, hvor jeg er gået all in. Ja. Og jeg er stadigvæk så tidligt i min karriere. Altså, jeg er kun lige ved at, sådan, at døbe tæerne i vandet. Og som du også selv sagde i starten her, at naturlige bodybuildere peaker også først i 30'erne. Mm. Så sådan, sæt tingene i lidt større perspektiv nogle gange, når du træner. Du kan ikke opbygge muskelmasse og ligne a Greek guard inden for de første 2 år af træning. Der er nogen, der har nogle gener, der gør, at man ser lidt... lidt mere muskuløs ud, lidt tidligere, men de har så også bare et potentiale til at se endnu syre ud. Ja. Altså, det handler altid om udgangspunktet, og bare fordi, at du får hurtige resultater, så betyder det ikke, at nå, men det var det. Mm. Jeg kom bare hurtigere til det end de andre. Det betyder bare, at du måske har mere potentiale, og derfor er du stadigvæk tidlig i din fucking træningskarriere. Ja, og jeg tror også, altså sådan, jeg tror ikke, man skal undervære det, det lyder så underligt, men hvor moden ens muskel er. Mm. Altså, nogle gange kan du også bare over tid få din muskel til at forme sig en lille smule mere anderledes, der gør den ser større ud, eller mere fyldig ud. Det er i hvert fald noget, jeg har oplevet, at nødvendigvis er det ikke mere muskelmasse, jeg har fået som sådan i den grad, men hvor det mere bare er muskel, der har sættet på kroppen længere tid, og det vil bare med tiden få et anderledes look, og det er jo også derfor, man først peaker så sent, fordi det kræver bare... Der skal meget træning til, og der skal lang tid, hvor at kroppen ligesom altså holder ved det her muskel, før det sådan sætter sig, som mere fordelagtigt, hvis man kan sige det sådan, ikke? Helt sikkert. Nu snakker du selv omkring det her med, at du gik all in omkring de 18 år. Mm. Og noget af det, du godt kunne tænke dig at snakke lidt om, som jeg tror, du er helt ret i mange sider derude med, at det her med, hvis man i gymnasiet typisk. Slut teenageårene, måske start 20'erne også bare, midt 20'erne for den sags skyld, gerne vil gå lidt mere op i træning, men stadigvæk også gerne vil gå i byen med vennerne, gå til gymnasiefester, eller fødselsdag, eller you fucking name it. Ja. Alkohol, fester, så videre. Ja, fordi det er jo, det kan godt være en svær størrelse, fordi lige nu, som vores kultur er strukket sammen, især i ungdommen, er jo rigtig meget centreret omkring alkohol. Mm. Og når man så begynder at takke nej, eller man måske egentlig ikke helt har lyst, man synes, det er svært at takke nej, fordi man ved, hvis man siger nej til at drikke her, så bliver man mødt med sådan nogle lidt spidse kommentarer, og hvis man nu er tidligt i sin karriere, så man ikke ser særlig muskuløs ud endnu, men man har et lyst om at altså gå all in, ligesom, eller ikke all in, men i hvert fald gå mere seriøst op i det og sige nej til nogle ting, så kan det være rigtig svært, det der med at håndtere, hvor mange negative kommentarer, hvor mange spørgsmål. Og det er jo, hvad skal man sige, det er en svær størrelse, men jeg tror, at ligesom man skal være god til at opveje med sig selv, om det, hvad det giver en af værdi at gøre. Om det er så at droppe alkoholen og blive hjem eller tage tidligt hjem, eller om det er, hvad giver det værdi at tage ud med vennerne og drikke sig fuld. Ja. Helt sikkert. Jeg tror også, man skal gøre op med sig selv, som du selv siger, hvad er det, man vil opnå? Altså, går man all in og vil være Christoph Bangsgaard, som gerne vil være professionel og den bedste i fucking verden, eller vil man bare gerne optimere sin træning så meget som muligt, men stadigvæk have det her sociale liv? For du kan jo godt finde en mellemvej. Men du kan ikke være the biggest playboy in town og the biggest dude on campus på samme tid, typisk. Det er i hvert fald meget få, der har genetikken til at kunne gøre det, ikke? Præcis. Men jeg tror også, at jeg gjorde det i den grad, jeg gjorde så tidligt, var bare fordi, at jeg ikke var tilpas nødvendigvis med at drikke en hel masse. Jeg har aldrig været den store alkoholindtager, og sådan, og det har aldrig sagt mig ret meget, så det var ret... Den del af det var nemt for mig, så var det mere det der med, at man blev mødt af kommentarer. Og hvad gjorde du ved det? For det er der sikkert også mange, der bare ikke nødvendigvis skærer alkohol helt fra, men måske, det kan også bare være maden til sociale arrangementer eller noget, men man prøver at holde lidt igen med, der får kommentarer. Jeg tror sådan set, det handler rigtig meget om at være ærlig, men også sådan, altså, kommunikere. Og så, hvis du står i en situation, hvor du bliver spurgt, hvorfor drikker du ikke? Og dit svar enten er lidt vagt, eller du ikke helt føler, du kan sige det med stolthed, at hvorfor du ikke drikker, så er det svært for andre at forstå det. Fordi så virker det ikke som om, at din grund er, altså, giver mening, eller at den ikke er stærk nok til det. Og så sådan,
jeg var meget, meget tydelig i mit sprog om, at, og sådan sagde det med stolthed, jeg vil dyrke det her bodybuilding fuldt ud og har nogle målsætninger ude i fremtiden, jeg gerne vil nå hurtigst muligt. Og det gør jeg bare ikke ved at gøre det her. Altså i det her tilfælde så meget ofte er at drikke alkohol. Og det blev mødt med noget pushback, men jeg blev selvfølgelig også mødt med ret meget respekt. Man bliver mødt med respekt, når man er åben og ærlig og kan sige det med oprejst, bryst. Ikke? Ja. Altså hvis man kan sige det med stolthed, det er som om, det giver bare en eller anden stærkere effekt på andre, når man kan se, okay, han gør det af en fucking grund. Præcis. Så hvis man altså siger det og forklarer sig med, hvis man sidder sådan noget lidt flov over det, så hvis man egentlig ikke kan sige det med oprejst kanden, så er det som om, så er det folk sådan lidt, ja. Han skal bare lige... Det er en rigtig, rigtig god point. Man skal ligesom gøre op med sig selv præcis med, hvad er grunden til, at jeg ikke har lyst til at spise med i aften? Hvad er grunden til, at jeg ikke har lyst til at drikke i aften? Mm. Og så uanset, hvad din grund er derude, fordi du har din grund var meget sådan... Det var meget stålfast. Ja. Og meget fokuseret på noget, ja. Og en stor drøm, og det kan folk også ofte godt relatere til, at sådan, okay, det kræver sgu også nogle fucking offringer. Ja. Men man skal ligesom også være okay med, at uanset hvilken grund man har, så er det altså, så er det okay. Mm. Og det skal du bare være stå ved. Ja. Og ofte så tror jeg også bare, man taler ind, og der, det er lidt det, kommentarerne kommer i, tror jeg, at man taler lidt ind i andre folks usikkerheder, eller jeg burde heller ikke drikke lige så ofte, eller jeg burde måske også holde igen med maden. Så det her øjeblik, hvor du får en lidt negativ kommentar, det er ofte rettet indadvendt i stedet for mod mig, ikke? Ja. Det er faktisk ikke altid mod en. Nej. Ham eller hende, der får kommentaren. Mm. Det er dem selv, der lidt snakker til sig selv. Ja, lige præcis. Eller prøver at få dem selv til at have det bedre ved at sige, du er sgu da en klovn, du ikke drikker, eller ej, hvor er du kedelig, at du ikke drikker. Var sådan, nej. Jeg har bare andre prioriteter, ikke? Jeg ved bare, hvad jeg vil, og det gør du tydeligvis ikke. Nej. Hvor folk, der ikke har det med sig selv, de siger, nå, fuck, hvor fedt. Og så har de det okay med, at du ikke drikker, og de selv drikker. Ja. Men hvis de kommer med en eller anden spydig kommentar, så er det sgu ofte fordi, at der er noget usikkerhed, eller man taler lidt ind i noget, de føler, at måske de burde. Og selvom de ikke nødvendigvis burde det. Ja. De burde bare slappe af i og have en sjov aften, ikke? Jo. Så. Men altså, sådan, jeg plejer altså at tænke, at man skal være god til hele tiden at minde sig selv om, hvad giver det mig værdi at gøre? Det her, hvad giver det, altså hvis man ikke nødvendigvis har lige så stor målsætning som mig, eller hvis man er lidt i dilemma, om man skal gå ud og drikke eller ej, så sådan, altså hvad giver det der værdi at gøre, at blive hjemme, eller at tage med og ikke drikke, kontra at gå med ud og hamre den med gutterne, eller med veninderne. Ja. Er det svært at sige til dig selv, nu tager jeg ud og drikker? Altså nu det har været svært for mig, men det er fordi jeg ikke er tilpas i miljøet, men jeg tror rigtig mange måske er bange for det, fordi at de måske overreagerer med, hvad konsekvenserne så er af en tur i byen, fordi at altså du kan sagtens gå i byen, og du kan sagtens drikke alkohol, og du kan sagtens gøre det, hvad man siger, med måde, så du ikke hammer dig fuldstændig i gulvet, og så stadigvæk lave rigtig god progression over tiden. Så det er sådan, det er jo lidt at opveje, hvad er konsekvenserne med sin valg, ikke? Og det kan være svært, men det er også... Jeg tror, jeg kan i hvert fald godt... Og det taler for mig selv. Jeg tror, jeg har overgjort, hvad konsekvenserne var ved at tage i byen. Og så har jeg bare tænkt, det gider jeg ikke. Det har jeg ikke lyst til. Fordi at jeg var så stålsat på, at jeg ville noget andet, ikke? For man kan nemlig... Man kan sagtens tage i byen og stadigvæk se resultater med sin træning. For nogen har det en større konsekvens end andre. Mm. Og det finder man lidt ud af ved at bare prøve det. Og som du også selv er inde på, det kommer også lidt an på. Jamen, kan du godt tage i byen, og så drikke dig fuld, eller beruset, eller skal du hamre hver gang? Skal du have to dage tømmermand. Præcis, fordi hvis du bare er, hvad kan man sige, ude og lige at være lidt, en lille smule fuld, og så have det lidt dårligt halvdelen af dagen efter, og så er du egentlig good to go igen, jamen, så kan du faktisk godt tage ud og hygge dig i weekenderne, og stadigvæk se resultater med din træning. Mm. Så frem du bare planlægger, at dagen efter byen, der skal du måske ikke lige... Nej, ned og styrke træning. Nej, og man kan sige, jeg tror også rigtig mange er rigtig bange for at tage med ædru. Altså nu har jeg har altid bestræbet mig efter, at selvom jeg ikke drikker, så tager jeg med til i hvert fald forfesten. Altså man siger, nu er jeg også typen, der ikke kan sove. Jeg kan ikke gå sen i seng. Det er simpelthen for gammel til, åbenbart. Altså hvis jeg sover til klokken 8, så er jeg jo stolt af mig selv. Ja. Men jeg har altid bestræbet mig efter, at så stadigvæk tage med til forfesten, og stadigvæk altså sidde og hygge mig, og man kan have nogle enormt spændende samtaler, når folk er beruset, fordi at
de taber lidt sådan hæmningerne, så de snakker helt direkte for hjertet, og du kan sådan være et nok til at styre samtalen, så det ikke bare ender i et eller andet sidespor. Klart. Og det tror jeg faktisk nogle gange, at man måske skal prøve, så i stedet for, at folk siger, at hvis jeg ikke drikker, så kan jeg ikke tage med. Præcis. Det hører jeg så ofte. Altså, ja. Jeg drikker ikke, og så har jeg ikke lyst til at tage med, fordi at alle mine gutter... Jeg kan have det så hyggeligt at være helt ædru, og alle de andre være mega fulde. Og så plejer jeg typisk at time det med, når jeg kan mærke, okay, nu skal folk til at enten i byen, eller de er så fulde, de ikke kan sige en sætning. Så plejer jeg at tage hjem, fordi det plejer at være det der grænsepunkt, hvor det bare Præcis. Ikke giver mening. Jeg tror, vi er meget, meget ens på det punkt. Fordi jeg har det på præcis samme måde, at den første del af aftenen vil jeg rigtig gerne være med. Mm. Indtil man kan mærke, okay, nu når vi det her tipping point, hvor folk de bliver lidt for fulde. Ja. Og samtalen, det bare bliver... Ja, lige præcis. Så er det tid til at... Så er det svært at være tålmodig med folk. Ja. Men jeg har til gengæld fundet ud af, at jeg er blevet meget mere tålmodig med mennesker. Efter at have været ædru til så mange fester, fået træls spørgsmål. Og stadigvæk blevet og haft nogle fede aftener. Altså det har virkelig gjort mig tålmodig med sådan mennesker og sådan, der er meget mere sådan. Så jeg tror, at nogle gange, hvis man gerne vil prioritere sin træning, men er bange for at miste ud af oplevelsen med sine venner, så tag med, vær ædru, og så prøv det af. Og så kan det godt være, at det ikke er for dig, men så har du da prøvet det, og så kan man gradvist over tid blive mere og mere tålmodig med at være sammen med fulde mennesker. For jeg synes faktisk, det kan være... Grineren. Jeg synes faktisk næsten, det kan være mere grineren, fordi at folk er så glade og i godt humør, er så lidt mere... slipper lidt tøjlerne og filteret, og det kan være rigtig sjovt. Ja. Fedt, mate. Jeg vil sige tusind tak, fordi du gad at være med i en episode. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Så mangler vi bare lige en træning en dag. Ja, det skal vi nok. Og hvis man godt kunne tænke sig at følge rejsen mod Tyskland, mod DFNA, hvor... Ja, Tyskland-rejsen er jo lidt... den når de nok ikke at følge så meget. Den holder lidt mere skud, men DFNA, og så forhåbentlig... jeg har jo et mål om, jeg godt vil til nogle af de større shows, måske i USA og i efteråret. Fedt. Hvor kan man følge dem hen? Christoffer Bangsgaard i et ord, og så tror jeg faktisk, der er en underscore til sidst. Så bare, om ikke andet, der vil være et link til det hele nede i beskrivelsen nedenfor. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I lyttede med derude, eller så med på YouTube. Og så ses vi bare i næste episode. Og hvis I skulle have nogle spørgsmål til Christoffer eller episoden her, så skriv dem ind på YouTube, eller jeg er sikker på, at I også skal slide ind til Christoffers DMs. Så skal jeg i hvert fald forsøge at fange nogle af dem. Fedt nok. Vi ses derude.